Eksperterne elsker den. Jeg elsker seriøst den her solcreme. Jeg anbefaler den til alle. Solcreme for kraft her. Og jeg vil lige demonstrere, hvor det skal bruge. Og så er det vigtigt, at du ryster den her. Der skal jeg rigtig meget på, fordi ellers virker det ikke. Ja. Ja. Altså, det er vigtigt, at du sprøjter også helt ud i fingerens spids, så det virker. Og ja, så burde det skal sikkert være det. Så er det sådan den første aften. Det er kun optaget, så skal der også være med. Men Køb uge i dag. Brystkraft. Nu er det her. Det hele nye Marbles-glaskugler, som er blevet solgt i hele 4 eksemplarer i hele verden. Og en af dem er den heldige Mohammed Østen Alberto og mange andre navne. Køb den nu i din nærmeste Fætter BR. Nej, for helvede. Er du også altid træt af at vælge sodavand? Ja. Køb en helt ny lampe fra IKEA. Ja. Du tænker sig, hvordan man sodavand man gør. Og jeg kan sige til dig, ikke en skid. Men gør det lige for fanden. Jeg mangler penge. Så kom her i IKEA og køb den til penge. Hey, du der. Hej Peter. Det er sød. Det var bare den nye pelspose. Ja, den der pose hjalp mig med at se meget dårligere. Med en af de få 0 ud af 10 mennesker, der får en bedre syn. Hvor var det for det her? 5 kroner. Ja, 5 til kommer til mig. Pelsposen. Køb din nærmeste Addy Hash.